I det smukke fjordlandskab i det milde Nordsjælland ligger Frederikssund Kommune. Med de større byer Frederikssund, Slangerup, Jægerspris og Skibby placeret rundt i det smukke landskab, og med kun ca. 40 km til København, er alle muligheder for det gode, aktive liv til stede. Frederikssund er en hyggelig handelsby med gode shoppingmuligheder. Byen er fra 1810 og har masser af charme og atmosfære. Den hyggelige gågade er et besøg værd, og i shoppingcenteret Sillebroen finder du et bredt handelsliv. Jamen, jeg kan rigtig godt lide skov og strand. Masse frisk luft, åben vidder. Det er et stort plus for mig. Jeg kommer fra Aarhus, så jeg synes, det er fantastisk at kunne nå København på en time med alle de muligheder, der er derinde. Når det er tid til at slappe af fra den travle hverdag, byder området på dejlige naturoplevelser. Og er det vandet, der trækker, er der hele to fjordområder at trække på. Roskildefjord og Isefjord. Vikingetiden har sat sine tydelige spor i landskabet. Det kan opleves i Nationalpark Skjoldungernes Land med spor fra både sten- og jernalder, haller og skibssætninger fra vikingetiden. Og på Frederikssund Vikingeboplads får du et levende indblik i vikingetiden. Ikke mindst i kraft af de årlige vikingespil. Ledigheden er lav i Frederikssund Kommune, og med København inden for 45 minutters køretid, er der alle muligheder for at finde ønskejobbet. Her giver S-toget direkte forbindelse til hovedstaden, og snart står en ny motorvej klar. Alt sammen med til at gøre Frederikssund Kommune attraktiv. På boligområdet har Frederikssund meget at byde på, også hvis du ønsker at bygge selv. For eksempel de nye grunde i Delta-kvarteret, med et delta, der, som navnet antyder, bliver en del af kvarteret med både flora og fauna. Også hvad angår lejeboliger, er der masser af muligheder i Frederikssund. På uddannelsesfronten er Frederikssund Kommune attraktiv. Med sine 5 folkeskoler i 17 afdelinger, et 10. klassecenter og 3 privatskoler fordelt rundt i hele kommunen, gymnasium, handelsskoler, ja, på alle uddannelsesmæssige områder er Frederikssund i front. Og igen supplerer den nærtliggende hovedstad med et væld af muligheder, der kan give dig og din familie alle muligheder for at ruste jer til fremtiden. Velkommen til Frederikssund. Thank you.